Hej. Vi skal nu interviewe de forskellige hold her ved Aktivlejren. Så lad os komme i gang. Yes. Hvad hedder I så? Jeg hedder Mathilde. Jeg hedder Andrea. Jeg hedder Julie. Og hvad for en gruppe er I så kommet på? Hvad synes I om det? Det er hyggeligt. Hvad laver I? Vi tager billeder. Og I må selv bestemme, hvad I laver. Ja. I må så helt selv vælge, hvilke billeder I tager. Okay. Tusind tak. Hvad hedder I? Jeg hedder Katrine. Jeg hedder Pernille. Jeg hedder Dana. Jeg hedder Anna. Og hvad for en gruppe er I så kommet på? Vi er kommet på Broadcast Yourself. Okay. Hvad synes I om den? Det er dejligt. Hvad laver I? Det er sjovt. Vi laver musikvideo. Vi spiser chips. Hygger os. Det lyder super hyggeligt. Så du One Direction? Tusind tak. Ja, Ja. tak. Jeg hedder Andreas, Super. og jeg er på Drengene mod Pigerne. Er det hyggeligt? Ja, og indtil videre der har vi lavet en prototyp på et spil, som Peter han har været med til at lave. Og så har vi lavet værmøller. Hvem fører pigerne? Hvem fører? Altså indtil videre der fører vi drengene, vi fører Sådan. med 280 point, og de har 180. Tusind tak skal du have. Det her det er så scenen, hvor vi sidder om aftenen ved lejrbålet og hygger. Rigtig hyggeligt. Ikke op, piger? Ikke op, piger? Woohoo!